Det er tid. Skål. Bare rolig, det er bare Pepsi. Hvad er det tid til, Simon? Det er tid til, at jeg skal manipulere med jeres smukke billeder. Jeg skrev ind på min Instagram, at jeg vil lave en video, hvor jeg redigerede jeres billeder, og I skulle sende mig en masse billeder, og hvad jeg skulle gøre med de her billeder, og det har jeg simpelthen gjort, så derfor er det blevet tid til at lave det, jeg lige har sagt. Jeg tænker faktisk, at jeg vil prøve at speedrunne den her runde lidt. Gør det lidt hurtigere, sådan så vi kan nå så mange billeder som muligt, så der ikke er så mange, der bliver ked af det. Det er der nok alligevel, men jeg er ligeglad. Så lad os komme i gang. Det første billede er ham her gutten. Få ham til at spise en pølse. Han hader pølser. Jamen okay, først og fremmest så har vi hans billede her, og han holder selvfølgelig en is. Og han skal holde en pølse. Jeg tænker, vi giver ham en hotdog i stedet for. Den skal i hvert fald ned i hånden på ham. Vi skal lige have den skaleret lidt ned her, så den passer til hans håndstørrelse. Og så skal vi selvfølgelig også have hans hånd uden på isen. Så det vi lige gør, det er, at vi lige tager hans hånd her. Sådan der. Så lad os lige få hotdoggen tilbage. Den har vi der, og så siger vi 3, 2, 1. Oh, der er selvfølgelig stadig en is i baggrunden, så vi skal også lige have fjernet alt det her baggrundsværk. Jeg lægger også en lille skygge her på, sådan så vi kan se, at pølsen er der i virkeligheden, som man siger. Men jeg tænker, det var det første billede her for den her. Jeg beklager meget for at have lavet det her billede, men din mor sagde, at jeg skulle. Så jeg havde ikke noget valg. Lad os gå videre til den næste her. Få mig til at stå i baggrunden af Mordor fra Lord of the Rings. Okay, okay. Først og fremmest så har vi dig her, og vi skal have fjernet baggrunden som altid, så vi fjerner lige baggrunden som altid. Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Sådan der, så har vi fjernet baggrunden. Og så har jeg fundet sådan en, det er godt nok en tegnet version af Mordor, men der findes ikke rigtig nogen Mordor-klip, hvor man sådan ser det helt og aesthetic med drager i baggrunden og sådan noget. Det har vi ikke. Og så skal det bare lige sløre sådan en lille smule, sådan, så det ligner, det er dig, der er i forgrunden. Og nu har du godt nok puttet et eller andet weird filter på dig, sådan så du er blevet sådan et tintet blå. Og det kan vi altså ikke bruge til noget, så derfor skal vi lige have fjernet den tintet blå farve. Det ser nogenlunde ud i hvert fald. Din halskæde er rigtig fed, men den er ikke særlig Lord of the Rings-agtig, så den skal vi da lige have ændret. Og det gør vi ved at tage The One Ring to Rule Them All og smide på din halskæde i stedet for. Det er ikke meget fint, og så skal vi selvfølgelig lige have fjernet din halskæde, og det gør vi bare sådan der. Grunden til, at vi skal det ud i dit ansigt, det er for, at de her ikke går ind og dominerer dig. Vi skal have en screen, det ser sgu pænest ud. Sådan her. Det her, det er kunst jo, altså det kunne godt hænge på museer, det her. Jeg håber, du kan lide det, så lad os gå videre til næste billede. Okay, lad os se her. Gør så, jeg har en faxikondi i hånden. Og så har du sendt et billede af dig, der holder ingenting. Okay, hvad du ønsker, skal du ikke få. Fordi her, der kører vi altså ikke med faxikondi, og det burde du også godt vide, hvis du er en ordentlig fan. Så du får altså en Pepsi i hånden, det må jeg sige. Jeg købte lige en Pepsi-dåse 3D-model, som jeg lige vinklede en lille smule, så det ligner, du har den i hånden. Det er nitpicking, det jeg laver lige nu, men du har også noget grain på dit billede, så det skal vi også have på den. Bum bum, så har du en Pepsi i hånden. Du ønskede dig en faxikondi, men her på kanalen, der opfylder vi ikke krav. Vi skaber nye drømme. Der er motto lige der. Alright. Skal vi se, om der er nogle flere, der har skrevet noget. Kan du få alt omkring mig til at brænde? Altså prøv at høre, jeg hedder Flamesman. Tror du, at I ikke har fået ting til at brænde, eller hvad? Selvfølgelig ikke har fået ting til at brænde, men det kommer til at tage noget tid. Det vil jeg godt indrømme. Her har vi dit billede i hvert fald, og så skal vi have skåret dig ud. Og så skal vi have lavet noget ild i baggrunden, så jeg tænker, jeg går på Google og finder noget ild. Okay, jeg fandt det her billede. Det ser faktisk meget fint ud, fordi der også er noget græs her i baggrunden, som der godt kunne matche dit billede. Så har vi noget mere ild her, som vi kan bruge som en slags edge, som vi lige sætter i screen her, sådan der, så det matcher lidt bedre. Og så fandt jeg sådan noget her ild, som er sådan noget, der er på jorden ligner det. Det tænker jeg også er meget fedt at få ind her. Og så tænker jeg også, at vi smider noget inner glow på dig sådan her, sådan, så der kommer noget kant fra ilden i baggrunden på dig. Og så tager vi noget helt almindeligt ild her og sætter ind i forgrunden. Sådan, så det også ligner, at du står i ilden og er rigtig Khaleesi. Nå, men her er dit billede. Jeg håber, du blev glad for det. Jeg synes selv, det blev sådan rimelig okay fedt, faktisk. Nå, skal vi kigge på nogle flere billeder? Nå ja, forresten, jeg har merch. Hvis I ikke vidste det i forvejen, det ved I godt. Men altså, til dem af jer, der ikke ved det, så har jeg en masse fed merch design, som du kan finde på simonelder.dk. Jeg bliver nødt til at sige det, fordi hvis nu der skulle være nogen derude, der ikke kender til det, så ved I det nu. Simonelder.dk, reklame for mig selv. Okay, så har vi Anders her, der siger, lav en federe baggrund og giv mig en ny t-shirt på. Selvfølgelig har du sådan en t-shirt på, hvor der bare står en masse. Sådan der. Det er fint. Bum, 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 bum. Det er jo lidt ligesom magi, ikke? Jeg har lige stået og reklameret for merch, så måske du bare skulle have noget merch på. Sådan noget i den her stil, det tror jeg er fint. Du har fået merch på nu i hvert fald, og så skal vi finde en federe baggrund til dig. Hvor må du sidde nu? Haha! Et federe sted i hvert fald. Når man skal, så skal man jo. Og det skulle du. Vi har et her. Sæt lava ind i min have, please. Det gør vi da bare så. Så har jeg fundet noget lava her på Google, og det duplikerer vi lige sådan, så det fylder hele haven selvfølgelig, og går hen til hækken her. Og ligesom med ilddyrten før, så sætter vi noget ild ind i forgrunden. Har I hørt om gløder? Ja. Og så visker vi lidt af stenen ud her, sådan så at den
ligner, at den er ved at drukne i lavaen. Og så smider vi en lille mini-ild på her. Og så har jeg også fundet den her blodsky her, som jeg lige har væsket lidt i. Og isoleret. Sådan her skal det... Du har fået lavet din have. Tillykke med det. Husk at vise til dine forældre. Jeg har faktisk en god prank til dig. Hvis du har en telefon, så send dine forældre det her billede på sms en dag, de ikke er hjemme, og sige, der er sket noget i haven. Og så send dem det her billede, fordi så kan vi se, om de tror på, at det er ægte billede. Giv mig hår, og du bestemmer selv, hvad du vil have. Hvad du vil lave med mit ansigt. Okay. Du vil gerne have hår. Okay, okay. Det skal jeg nok give dig. 1, 2, 3. Du har fået hår. Det var så lidt. Lad os gå videre til det næste billede. Gør så, jeg kæmper mod en og lav en sejr baggrund. Okay. Sådan her. Jeg har også rykket dig lidt ud, sådan så du står lidt mere ude i siden. Og så fandt jeg det her greenscreen billede af mig. Og jeg tænker, du kan da slås mod mig, så vi skal også lige have fjernet baggrunden for mig. Nå, men jeg tænker i hvert fald, at vi skal stå i en boksehal. Boksekamp. Boksehal. Hvad hedder sådan en boksebane? Boksering. Boksering. Det var det, det hed. Ja, I har sikkert skrevet det allerede, men jeg fandt selv ud af det, så jeg er god. Så er der bare det problem, at jeg ikke har nogen ben. Nu har jeg bare tegnet nogle ben på med sort farve, fordi det ligner da sådan okay-agtigt mine ben. Jeg har også prøvet at isolere en boksering og tage de der bokseelastikker, som der er foran. Så har jeg fundet noget røg her, som vi smider på, fordi det skal være lidt intens jo, ikke? Altså, vi er i gang med en boksekamp, ikke? Så er du i boksekamp med mig. Jeg håber, du kan lide billedet. Christine her skriver, kan du sætte en kæmpe kattekilling ind ved siden af mig? Prøv at jeg kan alt. Okay, men en kattekilling ved siden af dig, du har ikke så meget baggrund, men vi kan gøre noget andet. Men det jeg så tænker på, det er, at nu har vi en kat her, som ligger der. Kan jeg gætte, hvad jeg har tænkt mig at gøre med den? Ikke en skid. Jeg vil gøre noget ved dig nemlig. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, at du skulle sidde på den her kat, så vi skal lære dig ned, sådan så du kan sidde på katten. Godt nok, så mangler du en del af din sko, men det kan vi måske fikse ved at tage denne her sko. Og så, det ser da meget fint ud. Det ligner, at du har fået, okay, din sko er så godt nok blevet lidt stor, ikke? Men det var lige den eneste mulighed, jeg kunne gøre for at få det til at se ordentligt ud. Så ja, og så har jeg fundet den her sadle her på 3D-site, fordi så sidder du ikke direkte på katten, du sidder på en sadle, så det hele det virker lidt mere planlagt end bare lad mig sidde på en kat. Og umiddelbart tror jeg, det er det, så skal vi selvfølgelig bare lige have matchet dig. Du fik ikke helt igen det, som du bad om. Så. I stedet for at jeg satte en kat ind ved siden af dig, hvor der ikke rigtig var plads, så fik du lov til at sidde på en kæmpe kat. Altså, så har vi et her. Kan du gøre det sommer? Selvfølgelig skal jeg gøre det sommer på et billede, hvor der er sne over det hele. Det er perfekt. I er simpelthen så besværlige, men jeg har faktisk to løsninger her. Den ene er pisse besværlig, og den anden er pisse nem. Den nemmeste løsning ville være at skære dig ud sådan her. Smide en sommerlig baggrund ind bagved. Giv dig en lille tan sådan her. Fordi nu har vi teknisk set gjort, at billedet er sommeragtigt. Men det er den nemme løsning. Vi kan gøre det meget, meget bedre ved at beholde din egen baggrund. What? Så vi scratcher det her og starter på ny. Det første jeg gjorde, det var at gå ind og finde noget road, som jeg sådan matchede op. Nogenlunde til at passe på din gade sådan her. Og så skal vi selvfølgelig lige have cuttet huset ud her også. Der var også lige nogle små gadelygter, der er noget lidt af værd, som jeg også gerne lige vil have med. Godt nok vil jeg ikke have det her med. Det ved jeg ikke lige hvad er. Det skal væk. Så finder vi en sommerlig baggrund her. Noget skyværk. Men nu har vi i hvert fald indtil videre gjort, at al sneen er væk. Og hvordan får vi så sneet væk fra taget? Vi kunne selvfølgelig gå ind og finde nogle 3D-modeller af noget tag, og så smide et nyt på, men det er ikke sjovt. Det jeg tænker, vi gør i stedet for, det er, at vi prøver at tage noget af den sorte farve her. Så maler vi simpelthen uden på sneen til at starte med. Ja. Bare vent, det bliver bedre endnu. Og så må der være en af de her, som der kan få det til at se ordentligt ud. Og så har vi godt nok et lille problem her. Du holder en snebold. Nu skal jeg fortælle dig, hvad vi gør. Vi sætter bare en isvaffelonge på, sådan her. Så ligner det bare, at du har taget en is omvendt i hånden. Altså, det kan man jo også. Så nu er det dig, der ser mega weird ud. Du står der med din hue og din jakke og tror, du er mega badass, fordi du har vintertøj på om sommeren. Ikke jeg ser anderledes ud, men den har jeg ikke tænkt over. Okay. Jeg håber, du kan lide dit billede. Jeg tænker i hvert fald, at den her løsning var lidt federe end den her. Okay, jeg har fået to billeder. Et billede, hvor hun holder en kanin, og en, hvor hun laver en portal. Jeg har allerede en idé, og den indebærer den her scene for Spider-Man. Så det vi gør til at starte med, det er, at vi tager dem ud af baggrund. Så skalerer vi dit billede op og smider det i screen sådan her. Nu har du simpelthen lavet en portal. Ja, imponerende. Jeg tror ikke, det var det, du havde regnet med, at jeg ville lave. Det var det heller ikke for mig, men jeg fik lige en idé, fordi, altså prøv at se her. Hvordan kan I se noget andet end den portal, når I ser det her billede? Altså selvfølgelig skal det da være det her, som der er. Resultatet. Det er da klart. Hej Flames, man. Du må godt redigere det her billede. Kan være, at du kan sætte dem ind i en aller anden sjov situation. En aller anden sjov situation. Er det jysk, eller hvad skal der ske? De står i en meget lille kasse. Tænker I det samme, som jeg tænker? Jeg har nu cuttet en lille smule ud af billedet. Fordi så ligner det kun, at vi har rummet her. Nu tror jeg, I ved, hvad jeg har tænkt mig at gøre med billedet. Her har vi en mikro. Her har vi noget, der ligner de inde i en kasse.
Kan vide, hvad vi skal lave. Det vi gør, det er, at vi lægger dem ned herinde i. Fordi så er de inde i en mikroovn. Det er da meget sjovt. Og så skal vi bare lige have gjort, så det ikke bare er en hvid baggrund her på den her. Så vi tager lige hele billedet. Sådan her. Nu har jeg smidt dine to venner ind i en mikroovn. Så lægger de der som to bagte sild, som der er klar til at blive spist. Nå, skal vi finde et par stykker til, og så er det altså slut. Vi har et billede her fra Bjørn Shams, som skriver, jeg er meget dårlig seende. Kan du kurere min blindhed via Photoshop? Selvfølgelig kan det. Jeg kan alt. Men hvordan vi lige skal bæres ad, det ved jeg ikke, fordi du har godt nok gjort det besværligt. Du har tre par briller på for det første. Har du ikke? Jo, du har. Så man kan ikke se dine øjne. Udover det, så er det helt vildt sløret. Du har rystet billedet, når du har taget det. Og jeg ved godt, at man selvfølgelig bliver nervøs, når at man skal sende billeder til mig. Ikke? Jeg er jo mega god, ikke? Eller noget. Så ja. Okay, nu er lige stået og lege lidt med. Jeg prøvede at tage en 3D-model og så matche nogenlunde, hvordan du står på billedet, og så bruge de her øjne som dine øjne, men det fungerer ikke. Så vi må lige finde på noget andet. Det kan godt være, den virker mega nemt, den her, men den er faktisk ret avanceret. Det tror jeg er det sværeste billede indtil videre. Tak for det, det er jeg rigtig glad for. Okay, det jeg tror vi gør, det er, at nu tager jeg et andet billede fra din profil. Fordi jeg har nemlig lige været inde og stalk dig. Og det her, det er i hvert fald dine øjne, som vi nu putter på dig. Og hvad så? Så skal vi have taget hvert øje og få det til at matche på dit øje, hvor det vil sidde henne. Okay, det har vi gjort nogenlunde nu, tænker jeg. Her er dine øjne i hvert fald, og så skal vi have fjernet brillerne. Ja, det blev da meget fint, gjorde det ikke? Der er lidt imperfections, men det er lige meget. Okay, så har vi dine øjne. Dem skal vi lige have gjort noget ved, fordi de er meget røde. Så det vi gør, det er, at vi grader dem en lille smule. Så nu har du faktisk, wow, fået øjne. Og det jeg tænker, vi lige gør nu, det er, at vi hiver dig igennem filter. En sharpening smart sharpen. Så går vi lige ind og fikser dit ansigt lidt sådan, så at det hele blender lidt bedre sammen med din hudfarve. Sådan der. Okay, det gjorde lidt, kan man sige her. Altså, du fik lidt mere glød i dit ansigt. Okay, nu har jeg givet dig øjne. Du ligner overhovedet ikke dig selv, kan jeg så lige sige, i forhold til dine andre billeder. Men du har fået øjne nu, og så smider vi lige et par briller på dig, fordi nu kan du i hvert fald se noget. Nu ligner du en rigtig hottie. Der er faktisk gået næsten en time, Jesus Christ. Efter en time har jeg fået dig til at kunne se rigtigt. Det var godt nok det mest besværlige billede, jeg nogensinde har skulle arbejde med i den her serie her. Vi tager lige et par stykker til, og så slutter vi. Det har jeg sagt mange gange nu, men okay. Vi har billedet her. Få mig til at drikke noget andet. Men hvad skal du drikke, som der er sjovt? Oh, jeg kan lige se, hun skrev igen. Måske også lave en anden baggrund, så vi kan få den mand til højre ud af billedet. Så kan jeg være i fokus. Vi fjerner menneskerne herude. Vi kan selvfølgelig bare erstatte dem lidt med noget plante heroppe fra. Kan man ikke bare gøre det? Nu når man sådan ser det på afstand, så kan man ikke se, at der har været nogen mennesker. Så det var så lidt i hvert fald. Og så tænker jeg, du skal se lidt weird ud. Fordi jeg kan godt lide at fuck jer lidt op. Så jeg har fundet det her billede. Eller jeg har faktisk købt det for dit billedes skyld. Så ja. Noget sand i en kop. Og hvorfor skal du ikke drikke sand? Det skal du da. Du skal drikke sand. Så det første vi gør, det er, at vi gør, at det matcher din kop sådan nogenlunde sådan her. Så har jeg selvfølgelig også lige cuttet dine fingre ud. De er ret vigtige for billedet. Vi smed et overlay på, fordi så ligner det. Fordi så ligner det ligesom, at det er inde i glasset. Og så skal vi selvfølgelig bare lige have gjort sådan, så at det væske, du faktisk har i glasset, det ikke er den farve der. Det ser måske meget fint ud sådan her. Godt nok er det lidt irriterende, at dine fingre stadig er orange. Sådan her. Nu sidder du som en eller anden freak alene på en restaurant og drikker sand. Det blev faktisk også meget fedt, det her billede. Dejligt dumt. Ja. Gør et eller andet fedt med spejlbilledet. Det der med, når I bare sender et billede til mig, og så går ud fra, at jeg er kreativ. Hvad er det for noget? Okay. Okay, det vi gør, det er, at vi fjerner spejlet helt. Det har vi gjort nu. Hov, der er lige noget imperfection herude. Det er ikke så godt. Det er pinligt, det er pinligt. Det skal vi lige væk. Okay. Sådan der. Der er jo ikke nogen, der så noget. Skal vi gå inception on this? Hvad med, at vi bare får dine billeder til at loope totalt meget? Så, i stedet for at lave noget kreativt i spejlet, så har jeg bare fået dit spejl til at loope for evigt og altid. Et spejlbillede af dig, som der looper og looper og looper og looper og looper. Det er blevet mega fedt. Men ja, det tror jeg egentlig var de billeder, vi nåede for den her gang. Men hvis du godt kunne tænke dig, at jeg laver en til de her afsnit, så smid kæmpe stort like og skriv en kommentar ned under, at jeg skal lave flere af de her videoer, fordi så ved jeg, at I gerne vil have nogle flere. Og gå for guds skyld ind og følg mig på Instagram, for det er altså derinde, jeg skriver, når jeg laver de her billeder. Men i hvert fald, det var den her video for den gang. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Hej altså.